at vi har sendt de sidste licensryttere afsted. I denne omgang, så motionsrytterne, vi sender afsted om et øjeblik. Prøv lige at give dem en hånd, når de kører her forbi. Det er super fedt. Det er blandet vandhandel, men de skal også ud i jagte. Og der er allerede lagt fuld fart på fra start. Rigtig god tur. Det er godt for hjertet. Ja, det er godt. Sådan, tak skal I have. Og nu er vi altså i gang med XMDM 2018. Vi har fået alle licensgrupperne sendt afsted, eller klasserne, og nu også alle motionsklasserne. Så nu er der en vej tilbage. Vi er i gang med det fedeste mountainbike-løb. Thank you.
Ramte lidt overskud der, hva'? Overhovedet ikke. Hvad der sagde der? Men man må ikke få kage, før man er færdig med at cykle. Og slet ikke, hvis man kører. Sådan. Indtil vi ser Anders og det. Så godt overskud. Sådan, så er du op. Kom ned. Kom, over i det lille madtelt, så man får masser af drikkevarer, så sørger du for at gøre brug af det. Tredjepladsen i uge 17, vi har lige set Amalie Tværbrød Hansen fra Optimalsens Vejle. Godt kørt, Amalie. Velkommen i mål. Hej hej. Og god tur derinde. Så er det ned af. Husk at drikke. Jeg sad også forvirret det hele, så jeg er glad for, at du kørte til den side. Så er det meget kamera, man, så kan du hva'? Undskyld. Jeg sad også forvirret det hele, så jeg er glad for, at du kørte til den side. Så er det meget kamera, man, så kan du hva'? Kom så, Gustav. Kom så. Det er en sidste bakke. En sidste bakke, så var rullet i mål. Kom så, kæmpe. Det er rigtig godt kørt. Hey, far. Hey.
men de kører, så der går de sådan der, det er. Så ja. Simon og Benny. Kom så, Benny. Kom så, Simon. Det ved jeg. Hvad fanden så du så herfra? Derfor.